Hej og velkommen til den her video, hvor vi skal lave hamantaschen, også kaldet Hamans øer. Til selve fyldet skal vi bruge rosiner og vaniljesukker, smør og sukker. Så skal vi bruge mælk og appelsinskal og saft og en del blå birkes. Jeg starter faktisk bare med at komme alle ingredienserne op i min gryde. Hamans øer eller hamantaschen er en småkage, som bruges til den jødiske Purimsfest, som er en af jødernes højtider. Og jeg har lært kagerne at kende, da jeg var på højskoleophold i Israel, hvor jeg var med til at fejre Purimsfest. Jeg tager bare det aller yderste skal af appelsinen, sådan så vi ikke kommer ind til det bitre hvide, der sidder indenunder. Appelsinsaften hælder jeg også bare ned i gryden. Jeg erfarede, at der ikke var så meget saft og kraft i den appelsin, jeg havde fået fat i her, så jeg tog lige en halv appelsin mere, som viste sig at være noget mere saft. Den her masse skal bare have lov til at koge i 15-20 minutter, indtil den bliver tykkere. Til dejen skal vi bruge smør, vaniljesukker, appelsinskal, sukker, hvidemel, lidt salt, og så skal vi bruge et æg. Jeg starter med at komme smør og vaniljesukker og appelsinskal med sukker og lidt salt ned i en rørskål. Du kan sagtens røre det her sammen i hånden, men du kan også bruge en røremaskine, som jeg gør her. Det er selvfølgelig nemmest at røre ud, hvis smøret er stuetemperatur. For ligesom at få det blandet godt sammen, så er det vigtigt lige at skrabe siderne og bunden af skålen en gang imellem. Når det er blandet sammen, så skal vi bare have tilsat et æg og piste det godt sammen. Og så er vi faktisk klar til at tilsætte hvedemelet. Og når melen er tilsat, skal vi bare have blandet det, men det skal ikke blandes mere, end at det bare lige har samlet sig. Så tager jeg dejen over og pakker ind i et stykke husholdningsfilm, og så skal den egentlig bare på køl i en times tid. Den kan også sagtens laves dagen i forvejen. Nu kan I se, at mit fyld har kogt og er blevet en lille smule tykkere, men faktisk slet ikke så tyk, som jeg gerne vil have det. Og jeg tror, det skyldes, at jeg har brugt nogle lidt tørre rosiner i den her omgang, fordi normalt så plejer det at samle sig mere og blive en del tykkere. Men under alle omstændigheder skal det have en tur med stavblenderen, og det gør så også, at min masse begyndte at hænge lidt mere sammen og blive lidt tykkere i det. Men hvis den er fint tyk efter et kvarters tid, så kan du bare tag den af varmen og lige give den en tur med stavblenderen. Den behøver ikke være helt fint blendet, men bare lige sådan så, at store rosinstykker bliver blendet lidt ud. Og så er den klar til at komme på køl, og der skal den ligge i mindst en time, men den kan også sagtens laves dagen i forvejen. Nu kan I se, at dejen her er blevet kold, og så er vi faktisk klar til og rulle den ud, og den skal rulles ud i cirka en halv centimeters tykkelse. Når dejen er rullet ud, så skal den bare stikkes ud med en cirkeludstikker, eller du kan også sagtens bruge en kop, eller hvad du lige har ved hånden. Den må gerne være 7-8 cm i diameteren. Og så skal kagerne fyldes, og det skal de med cirka 1-2 teskefulde fyld, eller hvad du lige synes er passende.
Og så kan I se, at jeg former dem sådan her, hvor jeg ligesom folder tre sider op, sådan så at det får en trekantet form. Og sådan er det egentlig bare at fortsætte med resten af massen. Der bliver en hel del kager. Og så skal de ind i ovnen og bage. Og når de så kommer ud, så er de klar til servering. Hvis man ikke har lyst til at lave det her birkesfyld, så kan man sagtens fylde dem med syltetøj. Traditionelt set, så laver man også sådan lidt forskelligt fyld i de her kager. Kagerne er bedst lige når de er blevet bagt, men man kan faktisk godt fryse dem, og så tage dem op og lade dem tø op, og så lige give dem måske 3-5 minutter i en ovn på 200 grader, og lade dem køle af, og så er de faktisk så gode som nye. De har jo det her fugtige fyld i midten, hvilket gør, at det ikke er sådan nogle, man kan opbevare ligesom små kager, og hvor de så bare vil holde sig sprøde til dagen efter. For at få opskriften her, så trykker du på linket under videoen, hvor at du kommer ind på min blog, og derinde har jeg skrevet opskriften til dig. Tak fordi du så med i videoen.